sandhedens stemme forkynder de sandheder, der er behov for. Sandhedens stemme er en del af Bibelskolen. Der er med over 5.000 sider af studier, emner, test din bibelviden og meget andet, er et af de største kristne steder på internettet. Denne film er ikke et studie eller en grundig gennemgang af dette emne. Men det er en appetitvækker. Det er nummer 5 ud af 7 film, som vi har lavet angående det, der skete den 11. september. Og vi håber, at du under Guds ledelse vil studere dette emne virkelig grundigt. En af de ting, jeg synes, du skal lægge mærke til, det er, at den vending, som et Boeing-fly det skulle foretage for at komme ind til Pentagon, jamen det er en vending, som selv erfarne piloter, at de ikke ønsker at foretage, fordi den er så vanskelig, at der kan meget let ske en nedstyrtning af flyet. Og så siges der, at det var terrorister, der foretog denne vending med den store Boeing-fly, og terrorister vel at mærke, som knap kunne flyve en almindelig lille sportsmaskine. Man skal også huske på, at der var ingen terroristorganisation eller gruppe til, der var stor nok eller stærk nok til at kunne planlægge en ting som det, der skete den 11. september. Operation af denne størrelsesorden, det var der ingen, der havde kapacitet til. Med hensyn til bygninger, der falder sammen på grund af brand, det er jo det, man sagde, at der skete med de to tårne, at de faldt sammen på grund af, at de brændte. Man har eksempler på mange andre bygninger rundt omkring i verden, som er bygget på stort set samme måde, eller endda ikke nær så stærke som World Trade Center, at de er blevet stående lang tid efter, at branden er ophørt og slukket. Det er også sket det mystiske, at de stålvanger og de bjælker, som der har World Trade Center har været bygget af, at de blev kørt væk under stor hast, og der blev ikke foretaget nogen undersøgelse af, hvordan og hvorledes at de kunne være faldet sammen på den måde, som det gjorde. Det var ulovligt, men alligevel så skete det på grund af, at der var noget, der ikke måtte komme frem i dagens lys. En anden ting, der også er meget interessant i den forbindelse, det er, at der var mange højtstående personer, som på mystisk vis blev forhindret i at komme med et af de 4 fly, som de nu havde ønsket at komme med. Og det var for eksempel biler, der gik i stå de mest mærkeligste steder. Det var personer, der lige pludselig blev indkaldt til et vigtigt møde. Og der skete mange sådan rigtig mærkelige ting, som forudsagede, at de fleste af de højtstående personer, som ønskede at komme med et af flyene, at de ikke kom med. Der er også flere personer, som skulle have været til møde inde i en af tårnene. Det blev også aflyst, og der var flere andre ting, som viser, at der var nogen, som havde kendskab til, at det skulle ske den 11. september, før det skete. En af de ting, som mange har stusset over, det er, at i hvert fald 4 af de terrorister, som der blev sagt, havde været ombord i de 4 fly, og som havde været med til at foretage dette angreb på World Trade Center og på Pentagon, at de stadigvæk er i live. 2 af dem, de flyver og har fløjet i mange år som faste trafikflyvere i Saudi-Arabien, og de var begge 2 på arbejde den 11. september, så at de skulle have været med her, det er meget usandsynligt. Da en af rumfærgerne den forulykkede, så gik der kun nogle ganske få dage, så blev der sat en stor undersøgelse i gang om, hvordan at det kunne være sket. Det gik over 1 år, før der blev sat en undersøgelse i gang af, hvordan det kunne ske, at der skete de ting den 11. september, som der gjorde. Man siger, at det var terrorister, der havde gjort det. Og det er meget usædvanligt,
at der er terrorister, der ikke vil have æren for at have gjort nogle af de frygtelige ting, som de ellers har gjort rundt omkring i verden. Men det skete heller ikke. En anden ting er meget mystisk, det er, at der blev ikke fundet en eneste såkaldt sort boks. Det er ellers noget, at alle dem, der har med havarier af fly at gøre, at de leder efter som noget af det allerførste, det er den sorte boks. Der var 4 fly, som det blev sagt, som var styrtet ned. 2 af dem inde i tårnene, og de 2 andre, dels i Pentagon og dels et andet sted. Der var ingen af de 4 fly, hvor man fandt den sorte boks. Der siges, at det var multimilliardæren Rockefeller, der byggede og ejede de 2 tårne. I virkeligheden, så var det altså New York havn, til der byggede og ejede de 2 tårne. Og bestyreren, som byggede og ejede New York havn, han var altså også en af dem, til der var med i bygningen af de 2 tårne. Det er aldrig sket før, at en bygning i USA's historie er blevet solgt, der har været i brug af staten, men 2 måneder før den 11. september, så blev den solgt til Larry Silverstein, og han er en tidlig leder af Zionit-organisationen i USA, og det er sådan en organisation, som sørger for, at er økonomien den går, som den skal. Det er alt sammen en del af det nye Babylon. Ham, der købte de 2 tårne, han var en tidlig leder af zionistbevægelsen. Ham, der ejede New Yorks havn, han er også en tidlig leder af zionistbevægelsen. Og efter sammenstyrtningen, så blev der udbetalt en net sum af 3,2 millioner sludervagl, billioner dollars for de 2 tårne til ham, der ejede tårnene. De 3,2 for tårnene, det var for ødelæggelsen af tårnene, og de 3,2, det var for Israels deltagelse i operationen. Altså i alt 6,4 billioner dollars blev der udtalt til Silverstein efter ulykken. Det der skete den 11. september gik under navnet Operation Pearl med henvisning til Pearl Harbor. Og det er jo en henvisning, som på mange måder passer godt på det, for der skete jo også nogle ting, som mange har studset over i årene efter Pearl Harbor. Og det vil der også være med hensyn til det, der skete den 11. september. Vi her på Bibelskolen, vi forsøger gennem sandhedens stemme at fortælle om nogle af de ting, som ikke rigtig tåler at se dagens lys. Jeg håber, at du selv vil under Guds ledelse vil studere disse ting meget grundigt. Det her, det er ikke en film eller et studie, som gennemgår disse ting meget grundigt. Jeg håber, det er en appetitvækker, som kan få dig til under Guds ledelse at studere det